Velkommen. I dag skal jeg bevise A og B. B som jo er vores kraft, den krydser y-aksen, den ligger her. Og A som jo er hældningskoefficienten i en ret linje. Til at starte det, der er lige illustreret sådan en linje her, der er lige tegnet en trekant. Og vi skal jo regne ud, hvad distancen mellem y2 og y1 den er, og x eller x2 selvfølgelig. Først vil jeg gerne lige give jer, hvor meget sådan er. Her der har vi 1, her der har vi 2, her der har vi 1, og her der har vi minus 3. Så det første vi gør, det er, at vi trækker y2 fra... jeg kan se, der lige er lavet en fejl her. Godt se. Skal der stå x2 også? Og der ja. Så vi trækker y2 fra... nej, vi trækker y1 fra y2. 2 minus 1. Venner, hvad giver det? Ja, det gør. Det giver selvfølgelig 1. Det næste vi skal gøre, det er, at vi skal trække x1 fra x2. x1, x2. Så vi siger 1 minus 3. Det giver jo selvfølgelig 4. Yes. Så skal vi så lave den her. Nu er jeg kommet til at slette noget sådan noget. Ja, det giver os, det stiller os jo så tilbage med y2 minus y1 divideret med 1 lige med x2 minus x1 divideret med a1. Den kan vi ikke bruge til skid, for det giver ikke nogen mening, at vi dividerer med 1. Så det vi gør, det er, at vi og så er det jo så selvfølgelig bare, fordi vi skal isolere a, a x2 minus 1, minus x1 selvfølgelig. x1, lige slet det her, så det er fast. Stor. Lige med y2 minus y1. Det vi så gør for at få isoleret a fuldstændig, det er, at vi tager den her og dividerer den på begge sider. Så kommer den herover, og så kommer den jo til at ligne den her. Selvfølgelig. Og det er jo så beviset for a. B, det er den her med. Der tager vi udgangspunkt i den her. Skriver den lige lidt det her. Så har vi jo selvfølgelig vores, den vi altid bruger, x, vores, og så skal vi isolere a. Og det er jo nemt nok, så minuser vi med ax på begge sider af lighedstegn, ikke? Og så får vi jo så selvfølgelig, jeg lige kommer herned med y minus a
sådan, at det ligger på linjen, så passer det jo fint nok. Så vi kan jo bare sætte vores punkter ind. X1, Y1. Og så har vi jo så allerede formlen, så kan du jo så selvfølgelig bare sige sådan her. Og det er jo selvfølgelig det samme som B lige med Y1 minus A gange selvfølgelig X1. Og det er jo faktisk lige præcis den formel, vi har stået her.